Pascal, 90 minutter. Det er meget fint at kunne skrive det på CV'et. Jeg er rigtig tilfreds med det i hvert fald. Det er jeg glad for, at I har givet mig chancen. Ja, hvad tænker du? Altså, var du lidt nervøs inden, eller var det fint nok? Dejligt nervøs, vil jeg sige. Lidt sommerfugl i maven, men sådan skal det være, tror jeg. Men hvad gjorde du noget specielt inden kamp, eller kørte du bare på, som du plejer at gøre? Jeg vil sige, at jeg gjorde det normalt, som jeg plejer. Bare at forberede mig. Er du godt tilfreds med præstationen derinde i dag? Det synes jeg. Jeg synes, jeg gør det fornuftigt. Jeg tager det stille og roligt. Ja. Og du spillede derinde med Ivan i hvert fald i første halvleg, og så bliver han nødt til at gå ud, og så er det Nikolaj, som kommer ind. Altså, det er rimelig ungt forsvar, du får lov til at stå derinde med. Ja, det er ungt, men vi kender hinanden fra U19-holdet. Vi har spillet et par kampe sammen, så det var fint. Der var lidt pres på til sidst, men vi får ud at score nogle to mål, så. Du fik din debut i efteråret mod FCK. Det var så med en af dine andre markere fra U19-holdet, Maxø. Han var så ikke med i dag, men det skal bare være sådan, når du spiller, så skal det være med en af de helt unge også ved siden af. Ja, det er meget sjovt. Men jeg kender dem, så vi kender hinandens rutiner, så det gør mig ikke noget. Og hvad siger du så til? Nu har du spillet 90 minutter i Superligaen for første gang. Altså, giver det lidt blod på tanden? Jeg synes, det giver meget. Jeg har lyst til mere nu i hvert fald. En dejlig oplevelse, så jeg vil arbejde efter mere.